Vil du giftes med mig? Lang næse, du ikke. Væk! Har du en modgift til mig? Jeg har så lang næse. Ja, selvfølgelig. Værsgo, lille ven. Tusind tak. Hej, hej. Jeg har den der. Nej, smuk prins. Vil du giftes med mig? Ja, selvfølgelig da. Kom op til mig. Hest.